Stort tillykke med kurset, Jack. UTD Full Cape kursus. Tak. Skide godt gået. Mange tak. Det har været lidt af en rejse. Vi startede i Korsør Færgehavn med alle de indledende øvelser med forkurset, der hedder Overhead Protocols. Så var vi i Frankrig, hvor vi kørte hele K1-delen og fik det på plads. Og nu sidder vi her i Spanien og har kørt K2 og har lige lavet et dyk på mere end 1,5 time. Og var godt og vel 400 meter inde i hulen. Ja. Det er fedt. Det er rigtig fedt. Prøv at fortælle lidt om det sidste dyk, vi lavede her. Jamen det sidste dyk, vi lavede en masse jumps og en masse kompleks navigation. Det var et rigtig, rigtig fedt dyk. Og langt ned. Det var mega fedt og rigtig flot. Og på vej ud simulerede vi en lygtefejl, og vi simulerede en tom for gas og en manifoldfejl. Så vi kom ud ifølge planen, så det var perfekt. Det var det i hvert fald. Mm. Og som man kan se på videoen, så var der jo steder derinde, hvor der ikke var meget plads. Men I kom ud i en out of gas scenario i ret fin stil. Vi har jo trods alt også gjort det nogle gange for at få helt styr på det. Ja. Men det blev sgu godt. Det gjorde det. Så det er jo en flot grotte her, og fedt med temperaturen. Vi holder 29 grader, når først vi kommer ind. Ja. Så det er jo ikke koldt. Kun i overfladen. Ja, der er 22 grader lige pludselig koldt. Ja, det er det. Så ja, det er fedt. Så jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til, at vi kan få dykket en masse sammen. Nu er der åbnet op for, at vi har et dobbeltsæt. Vi kan lave en 70-80 minutter på en grotte som den her. 90 har vi jo lavet. Bare på et dobbeltsæt. Så der er virkelig åbent for noget dykning. Det er der. Man kan sige, at næste step, det kunne være Cape Stage, hvis man gerne vil presse det lidt, eller bruge den til ligesom at komme ind og lave nogle forskellige jumps og komme tilbage og så push noget mere, så kan man bruge stage til det. Så det kunne være det næste step om et års tid eller 2. Det kan være. Så stort tillykke med det. Det har været en rigtig stor fornøjelse. Jeg har virkelig hygget mig. Det har jeg også. Tak. Out from work to my school's private number, but I know it's her. So I call her right back, ask what time are you coming over? Turns up at mine, 9:30, never on time. Looking oh so fine. We stay up late and talk about our dreams. Oh, how they differ, but we'll make them meet. See, she's got ambitions and I've got vision, and she's doing hers, I'm doing mine. Keep telling her that we'll be fine. She's here to see her in the city lover. We fight the cold together under